Bobby? Bobby? Bobby. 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 Kom her. Nej. Hvor du gør det, de sure? Hvor er de sure? Det er din lille piv. Ja, hvad så? Sidder du pænt? Du er godt. Hvor er det, du følger hen? Hvad laver du? Hvad så? Nej, det kommer du ikke hen. Nej, din irriterende hund. Eller han. Han er også stor. Vi får ikke engang været skærm. Hvad så? Hvor er cigar hen, Basse? Hvor er cigar hen? Jeg sagde faktisk også, at han ringede om søndagen, og sagde han, at det var noget. Det sagde han godt nok. Nej. Nu har han sagt det siden, fordi han havde den test til ham. Overhovedet ikke. Hvad så? I går aftes eller sådan noget, tror jeg. Jeg tror, det er i går aftes, men vi har jo så ude ved Henrik fra tirsdag til onsdag, ja. Og der